Jeg har tænkt mig at snakke om det her hormonforstyrrende stof. Det her hormonforstyrrende stof findes i blødt plastik, og blødt plastik kender vi mange ting. Ledninger, luftmadrasser, rigtig mange ting. Og emballage for eksempel. Om den her fine agurk står faktisk på agurken emballages, og så er det, at der står, det er blødt plastik. Det her stof er med til at nedsætte folks mænds sædkvalitet, og derfor også vores evne til at forplante os. Man kan undgå det her plastik her ved at vælge økologisk. Og det er måske nok det, der er den allerbedste idé, fordi det her hormonforstyrrende stof, det kommer igennem os, eller fra en grøntsag for eksempel, til os gennem væske. Og hvad er en agurk fyldt af? Vand. Så rigtig smart ville det være, hvis man havde råd til at købe økologiske, for eksempel agurker. Ellers så skal man være opmærksom på, når man tager den af, at man ikke bare skærer igennem agurken med plastik og det hele på. Fordi så kan man faktisk ødelægge noget af det her plastik, og simpelthen få stofferne ind i agurkens vand, og så indtager vi det. Ellers så skal man pille plastikket af forsigtigt, og så ikke ødelægge agurken selvfølgelig, ved at skære igennem med det hele, og så vaske den grundigt, så stofferne ikke bare sidder ude på agurken. Det var det gode råd.